Goddag, mit navn er Rasmus, og jeg kører det her projekt Ironman for livet. Det gør jeg, fordi at jeg for 2 år siden mistede en rigtig dejlig og en rigtig god far, Christian, da han valgte at tage sit eget liv. Det er utrolig svært at leve med efterfølgende, det er utrolig svært at acceptere. Og derfor har jeg en brændende lyst indeni for ligesom at gøre en forskel i forhold til selvmord og forebyggelse af selvmord. Jeg arbejder sammen med Livslinjen, som er en organisation, som jeg bare har den dybeste respekt for. De består af frivillige, som hver eneste dag sidder klar til at tage telefonen, når der ringer ind, eller sidder klar til at chat, hvis man vil det. Og på den måde tage hånd omkring folk, der har de her selvmordstanker. De sidder der og har den ene vagt på den anden og taler med vildt fremmede mennesker. Det vil jeg ikke selv kunne gøre. Så det jeg har følt, at jeg kunne gøre for den her sag, det er at starte det her projekt op og gøre folk opmærksomme på, at de findes. For ved man ikke, de findes, så bruger man dem heller ikke. Og jeg er i tvivl om, min far han vidste, at der var noget, der hed Livslinjen. Og hvis han gjorde, så kunne det måske have ændret noget. Det ved vi ikke. Men jeg vil lade tvivlen komme ham og dem til gode. Derfor så har jeg brug for, at vi deler det her budskab så meget som muligt. Jeg har brug for, at I enten liker min side eller Livslinjens side. I fortæller jeres venner og bekendte om det. Det vil bare være hammergodt, og det vil virkelig gøre en forskel både for mig og for Livslinjen. Hvis du har lyst til at hjælpe mig med projektet, så skriv endelig, gå ind på min Facebook, og så kan vi tage den derfra i forhold til støtte, enten økonomisk eller socialt og fordelt. Tak.